have det i rummet. Nej, det er vores børneværelse. Og her har vi barnet. I 39. uge, og i morgen i 40. uge. Hvad hedder det? 40. uge. 40. uge, det er rigtigt, det hedder. Her har vi puslekassen. Selvfølgelig en lyserød puslepude. Fordi vi har fået at vide, at det bliver en pige. Så det håber vi. Og lidt til at vaske med. Så har vi et kagemonster. Og en blå en, som Jakob har fået en kollega. Den røde er Elmo, og den blå er Kagemonster. Nå, den røde er Elmo, og den blå er Kagemonster. Det var lige fejl. Så har vi sengen her. Som Jakob har samlet. Han er en rigtig handlemand. Så har vi endnu noget lyserødt her. Sådan et, hvad hedder det? Sådan en sengeram hedder det. Og så er der pusletasken. Smart pusletasken. Med plads til det hele og lidt til. Håber vi. Finder vi ud af. Og så er der en dyne. Jeg har lagt sengebetræk på. Jeg tænkte, det gør ikke noget, når nu er det lå pakket ind i plads. Og så er der selvfølgelig hverken sidst eller mindst, vores spilsøjk. Den spiller hver eneste aften, når vi børster tænder, så lille pigen bliver vant til den. Så det gemmer sig ind og børster tænder. Så har vi Ikeas det bedste aktivitetsborg. Og det regner hun selvfølgelig ikke, og hun er interesseret i den slags. Og autostol. Det er hendes første transportmiddel, når hun skal hjem fra hospitalet. Fine blå blomster. Og skråstol. Med Winnie the Pooh og Quisling. Hvad var han? Hvad hedder han? Peter Plys. Peter Plys og Tigerdyr. Der er noget særligt over Tigerdyr. Og den er også blå, så hun ikke bliver helt forskrækket, lyserød forskrækket. Fordi alt tøjet er lyserødt. Ej, det er ikke rigtigt. Der har været nattøjet. Det er jo en masse tøj, som vi har ejet fra Moni og Jesper og lille Vika, som vi er meget glade for. Så den. Og så står den. 60. Og så har vi sat nogle små markader på, så man ikke skal lede efter tøjet. Der er så desværre ikke ø i de tyske. Hvad hedder de tyske? Den der maskine, vi har købt. Dymo Laborider. Ja, så er det lidt. Jeg ved ikke, om vi får det brugt, men det var på tilbud, så det købte vi. Lidt creme de la creme. Og der har vi mere. En babyalarm. En engelbabyalarm. Som står lige så blå om natten, hvis man kan også slå det fra, hvis man vil, men så får babyen altid se englen. Prøv en siden til igen. Og jeg har haft sådan lidt, haft lidt muren i mit underliv her til aften. Jeg har ikke sagt noget til Jakob endnu. Jeg har været øm, når jeg har sat den ned og sådan noget. Men man kan aldrig vide, hvornår det sker. Men lige nu har jeg det fint. Så det bliver nok heller ikke i nat. Men så er vi jo så heldige her i München, at man faktisk har en jysk sengetøjslager. Så vi har været ude og købe nogle stofbleer i selveste jysk. Vi har købt nogle tidligere, og nu har vi suppleret lidt, fordi det var sådan en god kvalitet. Jeg må godt hilse sige til Lars Larsen, han har nogle gode stofbleer. Og vaskeklude. Det var nede fra Real. Det var vist det. Kan du ikke farvel?